Plantefiberne, de kan det, at de ligesom aktiverer vores sanser. Så når vi inviterer dem indenfor i vores bolig, så sker der sådan helt naturligt det, at vi har lyst til at komme tæt på dem og røre ved dem. Og materialerne kan ånde frit, og vi kan også se på det og opleve af både, hvordan det er bygget, men også, hvordan det kan adskilles og bruges til noget nyt.